før, da jeg gik i gymnasiet. Jeg kunne ikke sove om natten, jeg var stresset. Jeg havde mindre depression, faktisk, løbet til på et tidspunkt. Og jeg fik bare tid til at falde på plads igen, efter jeg kom her på produktionsskolen. Og det har jeg sat virkelig meget pris på. Jeg fik rigtig hurtigt styr på mine ting. Det var en meget god måde sådan, at lige sætte sig ned og have tid til at tænke over andet end den opgave, man har fået til næste mandag, som man ikke er begyndt på endnu. Skolens motto er jo, at de færreste går den lige vej. Altså. Det passer egentlig meget godt. Jeg vidste ikke rigtigt, hvad jeg havde lyst til, og jeg var overblind, så jeg havde ikke lyst til at starte på gymnasiet. Og så tænkte jeg, at jeg elsker at lave mad. Så tænkte jeg, at produktionsskolen var lige noget for mig, og det var det så. Det er en fantastisk skole, og det er hyggeligt, og det er sjovt, og man lærer noget, og man lærer noget om andre mennesker og om sig selv. Så det er et rigtig godt skridt til at komme videre. Jeg fik ikke nogen 9. klasse eksamen. Jeg havde lidt problemer i mit liv, hvor jeg ikke engang havde lyst til at stoppe på skole. Og her der er jeg kommet til tiden hver eneste dag. Så sidder vi og griner sammen og snakker sammen, imens vi sidder og photoshopper, og vi hjælper hinanden. Jeg kan få dansk og matematik, så det vil sige, at jeg kan få min eksamen her. Jeg har noget at stå op til, og jeg kan rigtig godt lide at være her. Jeg hørte om produktionsskolen igennem min ugevejleder. Da jeg startede, ville jeg gerne have 9. afslutningseksamen. Det var ikke ligesom gymnasiet for eksempel. Vi laver jo lidt af det hele, kan man sige. Både bygger bænke, vi har bygget bålhytter og guldspaner og sådan noget. Der er sådan for noget, man gerne bruger hænderne. Det er udfordrende på en god måde, kan man sige. Jeg havde i en periode ikke været glad, fordi jeg gik i gymnasiet, og det var ikke godt for mig. Jeg tog så beslutningen om at droppe ud, og så blev jeg foreslået at gå på produktionsskole. Der kunne jeg mærke, der var den helt rigtige energi for mig. Der var en ro, som jeg havde rigtig meget brug for. Jeg har fundet ud af, hvor meget glæde jeg har ved at arbejde med hænderne, frem for at sidde med en bog. Jeg kan mærke, hvor meget det giver mig, at jeg har fingrene i det. Altså, der er så mange forskellige mennesker, og så for mange forskellige typer af folk. De kommer mange steder fra, både altså, i landet, men også altså, hvad vi tidligere har lavet. Det kommer til at betyde rigtig meget for mig fremover, at jeg har gået her.